Hej Charlotte, kæmpe stor tillykke med talentudviklingsprisen i Københavns Kommune. Det er et fantastisk stykke arbejde, du gør for talentudviklingen, og du har virkelig vist, at du er måske en af de bedste i landet til at bringe vores yngste talenter godt igennem juniorrækkerne, så de står rigtig godt forberedt til en super fin seniorkarriere i dansk atletik. Keep up the good work, og kæmpe stor tillykke. Hej Charlotte. Stort tillykke med årets københavnske talentudvikler 2023. Det er en pris, som vi synes, du har fortjent rigtig meget, fordi du har hjulpet både mig og Betty med at klare kravet til EM U20 i år. Ja, vi har altid sat meget pris på, at du altid har vist stort engagement både til træninger og til stævner, og du har altid været der for at støtte dine atleter og også Ja, vi er meget glade for, at du altid kommer til træning, når vi også er der, for det betyder meget. Det hjælper meget, at der er en træner til stede, så man ikke træner alene. Ja. Tillykke. Tillykke. Kæmpe tillykke. Kære Charlotte, stort tillykke med denne fine pris, som en anerkendelse af det enorme arbejde, du har leveret for ungdomsatletikken i Sparta. For 25 år siden var ungdomsatletikken stort set ikke eksisterende i Sparta. Og i dag er vi suverænt Danmarks stærkeste ungdomsatletikklub, som udklækker utallige talenter, som til med vinder medaljer ved ungdoms-OL, junior, VM og EM osv. Det har du været en enorm vigtig brik i, den udvikling. Du har leveret en kæmpe indsats i forhold til organisering og strukturering af ungdomsarbejdet. Du har været primus motor bag træningsplanlægning, bag træningslejre, stævner og til med også skole-OL. Og så har du gennem alle årene haft utallige ungdomshold, som du selv har trænet. Jeg håber, du har lyst til at fortsætte rigtig mange år endnu med samme flid og entusiasme til gavn for ungdommerne i Sparta og for talentudviklingen. Endnu en gang stort tillykke med prisen.